her, så er på Sorgfri Kirkes vegne byde velkommen til i aften Steffen Brandt-koncert. Vi er simpelthen enormt glade for, at det kunne lade sig gøre. Og tak fordi I er kommet. Det vil jo gøre det sammen. Jeg vil sige, der er en særlig grund til, at vi er glade for, at Steffen Brandt er her i aften. Fordi vi citerer jo en vis herre, hvor herre Jesus Kristus pænt meget her i kirken. Men næst efter ham, så er det nok Steffen Brandt. Han har reddet mange en tør prædiken og mange en vises tale og begravelsestale gennem årene, fordi han netop formår sagt til to og sætte ord på det rigtig store her i tilværelsen og gøre det hernede, hvor vi er. Så nu, en stor tak til Steffen og hans crew, og fordi I er. Lad os komme i gang.